Vi har lidt guld fra arkivet. Det kan både være det nye. Og det kan også være noget af det gamle. Så følg med her i den næste halve time, her i Glad i Aabenraa. Jeg er Jeppe. Jeg er Tobias. Og i dag skal vi blandt andet en tur ud i skoven sammen med Niels. Derudover skal vi også en tur med Elisene i køkkenet. Og til allersidst har vi en sjov satire. Men først skal vi en tur på marken sammen med vores landbrugsekspert Brian. Jeg går lige hen og henter Brian. Er du glad for at arbejde her? Ja. Det er sand, når vi høster. Hvad laver du yderligere, når du går ud og høste eller herhjemme? Hvis det er forår, så har jeg, eller har jeg gyllet ned til majs. Eller her efterår, så kan jeg være, at jeg har efter, der er blevet høstet. Hvor har du lært at køre traktor henne? Af min far. Men det første gang, jeg lærte at køre traktor, det var da jeg var 7 år, da vi kørte og samlede sten. Jeg kørte med sådan en lille gammel Ford 4000. Og så lærte jeg også at køre trommel med en Ford 4000 og med en Fiat 600. Må du godt køre traktor dengang du var 7? Nej, helst ikke. Man skulle være 14 år for at køre over mark. Men du gjorde det alligevel. Jeg fik lov til alligevel. Skal vi komme afsted? Det kan vi godt. Nu skal vi ud og køre i en stor traktor, og den vogn, du har bagpå, der kan der være 18 tons korn i. Det ser da ikke ud til, at du har 18 tons på nu. Nej, men den bliver læsset flere gange, den bliver læsset mere end en gang, end to gange eller tre gange. Det kommer an på, hvor meget sådan, også hvor meget korn man har i majtaskerne, og hvor meget det giver. Nå, hvad er det så for en traktor, du har? Det er en New Holland. Årgang? 97. Den du var med ud at køre med sidste gang, da vi var ude og har ned til vi skulle til og har ned til at så majs. Er det din personlige traktor, eller har du en far også i den? Ja, min far kører også nogle gange i den. Det kommer an over, hvad vi skal lave med den. Her i høst, der kører jeg korn med den. Og i forår, der laver det, som du med ude, sidste gang med ude og har. Skal vi se, om vi kan få den startet? Ja. Thank you.
Vi har vist gjort det godt, Brian. Nu trænger vi da i hvert fald til en kaffepause. Min mor og far har boller og kaffe. Tobias, interesseret er du dig for landbrug? Nej, det gør jeg ikke. Nå, okay. Men skulle vi ikke videre til noget andet, Tobias? Vi skal blive andet. Vi skal nu en tur til Dahl, der er derude med Niels, hvor han dengang er taget ud til Søgaard Skov, som ligger lidt uden for Kliplev. Velkommen til det er Dahl, der er derude, der denne gang er taget ud med skoven omkring Søgaard, hvor vi skal ud og se, hvordan Søgaard Sø har det. Og i sidste weekend, der havde vi et arrangement med Sankt Hansbål ved søen. Det var rigtig fedt at være med det. Til hvordan der er flere forskellige farver af grønt her. Det er mørkegrønt og lysegrønt. Og når de to bliver kombineret, og så er der lidt vanddrupper på fra regnvejr, så bliver det rigtig fint. Her mødes menneske og natur, men her mødes menneske og jernbane også. For det kan vi se derhenne bag mig, hvordan de tre dimensioner mødes. Og det er jo et vidunderligt sted, vi har, som vi har her. Det er dejligt, at vi har så skønne steder tæt på i, som vi er jo. Og det er også dejligt med den fuglesang, som vi har i det dag jo. Og vi kan rigtig få lov at nyde både dem, der løber, men også dem, der er ude og gå nogle gode ture i skoven, for det er om at bruge naturen så vidt muligt, som man kan bruge det til forskellige aktiviteter. Regnerne, som vi kan se her, de er urgamle, og de har været her i mange millioner år. Og de har været her før vores forfædre kom til her på jorden, der har de været her også. Så det er en meget gammel plante, og de har været føde for dinosaurer. Og det er vist også noget med, at det kan være en lægeplante, før
de fik opfundet medicinen, som man har i det dag. Er vi kommet over fra skoven og til Søgårdsø, hvor vi står nu. Og her er også et dejligt område for dem, der bor her i Søgård. Og vi har lige hørt gløen, så den er her altså også. Og det er bare skønt på alle årstider ved Søgårdsø. Til alle jer, som elsker naturen, så kan I være ganske rolige, for der bliver lavet nye programmer på et tidspunkt. Men nu skal vi i køkkenet sammen med vores køkkenekspert Elisa, hvor hun denne gang laver noget af bagt kartoffel. Nu skal vi lave bakke kartofler med rejfyld, og nu skal vi ud i handle. Hydros, rejer, aske, træk, myndel og vægt. Nu skal vi bruge halv salat, og så 200 gram hytost, og pynt det til pynt, og så 150 rejer, og 4 bagekartofler. Og nu skal vi vaske kartoflerne. Nu skal jeg vaske det rundt. Nu er det vaske kartofler. Ovnen er tændt med 225 grader. Nu skal jeg ind i ovnen bagefter. Og skal jeg ind med os. Nu skal jeg ind i ovnen i en time med 225 grader. Det er rigtig, rigtig varmt det her. Så. Imens kartofler er inde i ovnen,
Nu skal vi lave fyld. Vi skal bruge det hele. Så kommer rejer i. Jeg lader det her stå, hvis jeg bruger en skæbret. Nu skal jeg vaske salatet rundt i. Nu skal jeg finde sådan et salat, så skal man skal sove her. Nu skal jeg have salaten i skål her. Så går vi igen. Og vi er simpelthen lige noget med salt og peber på. Nu skal kartofler åbnes. Inden skal vi have tallerkenen, 4 tallerkener. Nu tager vi en kartoffel ned på en tallerken. Så, nu skal vi åbnes. Nu skal vi en rys, og den skal åbnes på det flinde i. Så nu skal vi have fyld i. Det er ikke så ofte med rejfuld færdigt. Så! Nu er det færdigt. Jeg har 4 sund mad og velbekomme. Og tak for nu, mad med Elisa. Ja, det er altid dejligt med noget mad. Det er det. Og til og lige inden, og så lige inden vi slutter af, har vi lige en lille satire klar til jer. Ej, kom nu, storebror. Lad mig nu få et kæledyr. Nej, du ved godt, Bjarne, at vi skal have et kæledyr. Det er godt, du ved, mor ikke vil have det. Det ved jeg godt, men alligevel bare et lille kæledyr. Det går ikke. Hvad tror du, mor vil tænke, hvis du kom hjem med et dyr? Ja, det ved jeg ikke. Men jeg vil have et, kæledyr bare med masser af hår på. Nej, drop det. Lad os nu gå.
Må jeg ikke nok få et kæledyr? Please? Så kan du ønske den der julemand til jul måske. Så kan det være, der kan lade sig gøre. Nej, jeg vil have en nu. Det må vi se på så. Skal vi se, hvad mor siger til det først. Nå, storebror, hvad laver vi her? Ja, kan du huske, du snakkede om, at du gerne ville sådan meget have et lille behåret pelsdyr. Så nu har jeg fået skaffet en lille pelsdyr, i hvert fald med meget hår. Skal du med ind og se den? Jo, tak, det vil jeg da gerne. Så kom. Så, lillebror, nu skal du prøve at se, hvad jeg har fået købt til dig. Rav, jeg havde bestilt et dyr ved dig. Ja. Min lillebror kunne godt tænke sig et lille dyr. Så jeg tror, det her dyr det skulle være noget for ham i hvert fald. Ja, det var det pelsdyr der. Jeps, det var det. Er det ikke noget for dig? Nej! Var det noget for dig med sådan en lille behåret kæledyr? Nej, jeg er bange for edderkopper. Ved du hvad, det skal du ikke være. For jeg kan dog sige, at den edderkop, som jeg, som der var med i dag, den var helt ufarlig. Nå, det er da godt at høre. Men vi har desværre ikke mere for programmet for i dag. Vi skal til at slutte af for i dag. Men vi er tilbage igen i næste uge med flere programmer til jer. Og så indtil vi ses i næste uge, så må I passe rigtig godt på jer selv derude. Hej. Men nu begynder sommeren at lakke mod enden lige så stille. Ja. Men sommeren har også været varm i år. Det har det. Og efteråret er ved at komme nu. Ja, det har jeg jo lige sagt i hvert fald. Ja, men den varme sommer har igen været god. Det har den. Oh, jeg lige til at soppe fødderne og måske komme til at lege nede ved vandet. Ja. Yeah.